Velkommen til. Kan jeg se jer? Jeg er lige landet på dagens første spot. Og hvis man kunne se det, så var der en havørred lige med inde her i allerførste kast og vende. Hjertelig velkommen til. Det her, tror jeg, uden tvivl går hen og bliver en super interessant dag. Første kast på pladsen her. En havørred med inde og vende. Det kan godt gå hen og blive giftigt. Men lad os se, hvad der sker. Det er i hvert fald en hjertevarm modtagelse at få. Dagens menu. Stikpillen 16 gram i hvid og pink. Klassisk vinterfarve her til det kolde fiskeri og de kolde måneder. Lad os prøve at se, om der er en havørred derude, der når at spotte den lidt før, sådan så at den kan nå at hugge, inden at gennemløberen kommer helt retur. Men hold nu fast. Allerførste kast. En havørred med inde og vende. Og de er derude. Ja, der var den. Det kan kun blive godt, det her. Andet kast på dagens plads. Ej, hvor fint. Jeg har endnu en gang ramt min besøgstid, må man nok sige. Sådan. Ej, den hoppede sgu. Satans. Nå, skidt pyt med det. Det undrer mig ellers lidt, fordi det er en spritny, frisk Owner S61 størrelse 2. Jeg har lige sat den på her for 4 minutter siden, men hugget på den var ikke så kontant igen, så den har ikke siddet ordentligt. Men lad os prøve igen og se. Men hold da fast. Der er fisk ude på pladsen her i dag. Det kan der ikke herske nogen tvivl om. Vi prøver igen og ser, om der ikke er en, der hugger lidt hårdere til her i dag. Det tror jeg nu nok, vi kan være heldige at opleve. Velkommen til i hvert fald. Og lad os så se, om vi kan fange nogle smukke, blanke havørreder her i december måned. Velkommen til. Jeg ved ikke, om man kan se det på klippet, men jeg har et rigtig flot rev her foran mig. Et stort stenrev med blægertangsbuske og alt guf og nam. Og så lidt længere ude, der går det over i et sandstykke. Jeg prøver så vidt muligt jeg kan at få lagt gennemløberen ud på den anden side af stenrevet, sådan så jeg får den bagerste kant med derude også. På sådan en plads som i dag, der kan fiskene være alle steder på revet. Men jeg har god erfaring for os, at de faktisk kan gå ude på den bagerste kant helt ude bagved. Så hvis det er, at man har mulighed for at lægge kasten ud, så vi rammer på den yderste kant derude, blot lige en halv meter eller en meter ude bagved, og så trækker ind over, så kan man altså være heldig, fordi tit og ofte, så kan de godt gå ude på bagkanten derude også. Øj, der var fisk der. For satan, mand. Ja, undskyld, jeg bander. Lige herude foran. 15 meter ude. Der er ikke mere end 3. eller 4. kast på dagens tur. Satans. Den var der sgu.
Vi prøver igen. Hvor der er en, der er jo oftest flere. Krydser vi der fingre for i hvert fald. Men ja, en lille blankfisk så det ud til. En lille grønlænder. Men den var der sgu. Ja, der var den sgu. Sådan der. Ej, den hoppede fandme også. Nej. Sig det ikke er sandt, mand. Sig det ikke er sandt. Det var en god fisk, det der. Hvad pokker sker der? Det kan meget vel gå hen og blive dagens sidste her i dag. Pokkers. Det var en god fisk, det der. Øv. Det forstår jeg simpelthen ikke en dyt af. Den havde for godt fat. Den får vi ikke fingre i igen. Pokkers. Det var en fin havørred, det der. Det er der ikke nogen tvivl om. Satans. De vil bare ikke blive siddende i dag, desværre. Sådan er det nogle gange. At det var en fin fest, det der. Det var det virkelig. Og den leverede bare et hook uden lige. Og så var der en lille mindre en med herinde nu. Frustrerende. Frustrerende, når man ikke får sat krogen ordentligt. Den huggede ellers bare til. Der var ikke så meget tøven, så den burde skulle have blevet siddende. Men den var der. Pokkers. Ja, der var den sgu. Så nu håber vi sgu på, at den her den bliver siddende. Ja, lad os håbe, den bliver siddende på. Vi krydser fingre. Ganske vist en lille havørred, men i dag der tæller det hele. Yes, sådan der. Det har holdt hårdt i dag, lille skat. Du skulle bare vide. Ja. Du skulle bare vide, hvad vi har været igennem for at få dig nettet. Så, men det lykkedes. Der var den. Jeg får den afkroget, og så får vi sat
den retur til sin smuk lille blank grønlænder. Afsted med dig. Svømmer fint der. Sådan der. Det var fandme dejligt at få en fisk i nettet. Ganske vist en lille blank grønlænder, men den var der. Og ja, en super dejlig dag. Kysten er ved at være overstået nu. Det var lidt en spøjs dag i dag, må jeg nok have lov at tilføje. Jeg havde umådeligt svært ved at få sat krogen ordentligt i fiskene derude, men ikke desto mindre, så lykkedes det mig at finde dem derude. Fordelt på 2 forskellige pladser her i dag. Den første plads, ja, der var en fisk i næsten første kast, eller en følger var der i hvert fald. Og så kastet lige efter, der var der så en havørred, der huggede derude. Desværre, så fik jeg ikke kroget den ordentligt, så den slap med skrækken. Første plads fik lige omkring 2,5 times aktivt fiskeri. Jeg prøvede at foretage nogle avnskift og så videre for at finde ud af, om det var det, de ville have derude. Men desværre, så var der ikke mere respons lige i det område. Så hurtigt ind i bilen, og så skift plads. Og så landede jeg på strækket, som vi har herude bagved os, som nummer 2 plads. Et kort lille køretur, og allerede en fisk inden for de første 5-10 kast. Så meget lig første plads i dag, som jeg var ude ved. Og så kort tid efter en følger, som var med inden også. Og desværre, så mistede jeg en rigtig fin blankfisk derude i dag. Jeg ved ikke lige, hvad pokker der skete. Jeg synes, at jeg fik givet et tilpas modhug på den derude, men desværre så var det ikke nok. Så den nåede kun lige at være på et par sekunder, og så slap den med skrækken også. En fin lille trøstepræmie lykkedes det der trods alt at få i form af en lille blank grønlænder ikke ret lang tid efter. Så alt i alt en sublim dag her på kysten her i december måned. Det kan jeg bestemt ikke klage over, og klage over dagens fiskeri her i dag. Det jeg lagde mærke til i forhold til valg af avn, det var, at der var god respons på stikpillen her, og så i sølv og orange. Den hvide og pinke, eller den hvide og lyserøde, som jeg havde på først, den gav også rimelig god respons derude, og det gjorde den sorte og den røde også i en lille 8 gram. Så der har uden tvivl været noget med gangen på stikpillen, som har provokeret dem derude i dag, og provokeret dem til hug. Jeg havde et par andre gennemløbere på også, men der var ikke nogen respons på dem. Så det kan meget vel være gangen, der har gjort udslaget på havørreden derude i dag. Men som I nok kan se, så er det ved at være mørkt, så jeg vil til at slutte nu og se at få pakket bilen og komme hjem af. Jeg har en lille køretur hjem, så, og desuden så er mørket også ved at sætte sig derude nu. Jeg vil sige tusind tak, fordi at du valgte at tage med mig på den tur her i dag. Som altid, så håber jeg, at du kunne lide at være med. Og er det tilfældet, jamen så husk at smide videoen et like, smid en kommentar, men mest vigtigt af alt, sørg for at abonnere med inde på kanalen. Det der med at abonnere med, det er en kæmpe motivationsfaktor for mig til at blive ved med at lave friske havørredvideoer til jer, hvor vi går igennem med valg af plads, årstider, vindretning, strømforhold osv. osv. Så det at abonnere med inde på kanalen, det betyder alverden for mig, og det håber jeg selvfølgelig, du vil gøre. Det er ganske gratis, men som sagt, det er en kæmpe motivationsfaktor for mig til at komme ud og lave friske videoer til jer. Fordi jo flere man kan se, der abonnerer med, jo mere ved man, så er der noget, som jeg personligt gør rigtigt, og det er jeg virkelig glad for. Mørket sætter sig derude nu, så jeg vil komme tilbage til bilen, og så vil jeg se at få vendt snuden hjem af. Jeg vil sige tusind tak, fordi at du tog med her i dag, og ja, vi ses.
forhåbentlig længe til en ny frisk video ude på kysten af. Mit navn er John, og et stort knæk af mig derude til alle sammen.